I slutningen af 1950'erne var folk fra Danmark og fra de andre nordiske lande stærkt engageret i et program i Indien, som Mahatma Gandhis sønnesøn, Raj Mohan Gandhi, havde indledt. Det var et program for forsoning og samarbejde og udvikling i landsbyer. Og det vil Kjeld Jørgensen fortælle om. Den indiske leder Mahatma Gandhi havde stor respekt for initiativtageren til Initiative of Change, Frank Buchmann. Han talte om, at den indre stemme er den eneste diktator, jeg vil lyde. Hans søn var redaktør af et af Indiens store dagblade, og da barnebarnet skulle uddannes, blev sønnen Raj Mohan Gandhi sendt til Skotland for at blive uddannet ved bladet The Scotsman. En familie, som havde nær tilknytning til Initiative of Change, lærte ham at kende og fortalte ham om konferencerne i Schweiz i Kuh. Og Raj Mohan Gandhi deltog i en konference, som blev et vendepunkt for ham i hans liv. Han fik den tanke, at han skulle fortsætte sit bedstefars indsats for at skabe et enigt, rent Indien. Hvad ligger der i rent? Ja, hvordan skal jeg sige det? Mahatma Gandhi havde startet sit arbejde med en march gennem hele Indien, med besøg hos de forskellige religiøse grupper og samfund i Indien. Raj Mohan Gandhi fik den tanke at foretage en lignende march med mottoet at skabe et enigt, stærkt Indien. Fra Danmark deltog Ina Rasmussen i denne march. De besøgte alle områder af Indien. De besøgte slumkvartererne, hvor de kasteløse boede, som Mahatma Gandhi havde givet navnet Guds børn, Haridians. De besøgte også de forskellige religiøse og politiske ledere. Marchen sluttede i højdedragene nord for Pune, i en by, der hed Panchgani, hvor Mahatma Gandhi havde haft et af sine konferencer. Under samværet i Panchgani kom tanken, at det her ville være det rette sted for et asiatisk center for Initiative of Change. Raj Mohan Gandhi og hans venner skrev til venner i ud over verden, og der kom stor tilslutning til tanken, og en indsamling blev sat i gang. I 1968 begyndte opførelsen af et center i Panchgani. I den forbindelse blev Raj Mohan Gandhi indbudt til en nordisk konference i Sverige, hvor han fortalte om sit syn for centret. Og han sagde, vi vil gerne have, at der kommer landmænd fra Norden og hjælper os. Centret ligger i et område med mange landsbyer og bønder. Og I har erfaringer fra jeres nordiske liv om samarbejdet. Hvordan samarbejdet i landsbyerne og landmændene kan skabe en ny produktion og udvikling i et land. Vil I sende os nogle landmænd? Det blev så drøftet. En tanke kom om frugtavler Gunnar Uhrenholt fra Danmark. Men han sagde, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke forlade min plantage. Men da vi så holdt en stille stund, fik han tanken, du er begrænset af hegnene om din plantage. Spring dem. Og han besluttede at tage derud, og kolleger af frugtavlere lovede, at de ville passe hans plantage, mens han var væk. Fra Sverige kom en svensk landmand, Ove Jensen, som havde haft erfaringer på lignende måde i sit landbrug. Centret i Panchgani blev åbnet i januar 1968. Der var deltagere fra alle dele af Indien, fra ledelse, fra mindretal, religiøse grupper. Der var også fra de kasteløses
boligområde i Delhi og fra mindretal i Assam-området, fra Nagaland og Meghalaya. Mange af landmændene kom op til konferencen, flere hundrede, og de indbød de deltagende landmænd, der var også landmænd fra England og Schweiz, til et besøg i en landsby. Hvor landmænd havde regnet med, at de skulle fortælle om, hvordan man kunne forbedre afgrøderne. Men vores vært boede i en hytte på sin mark og sagde, at det nytter ikke noget, for hvis jeg laver noget, der går fremad, så vil min bror ødelægge marken, fordi han er misundelig. Det fortalte vi til Rajmohan Gandhi. Han sagde, indbyd brødrene til at komme herop. Og det gjorde vi, og de kom. Og Gandhi sagde, Mahatma Gandhi lærte os alle at lytte og adlyde den indre stemme. Nu skal vi høre, hvad den indre stemme siger om jer. Og så var vi stille. Og så rejste den vanskelige bror sig og gik hen til vores vært, som hed Maruti, og rørte hans fødder og sagde, tilgiv mig, jeg har været misundelig. Nu vil vi arbejde sammen. Og det blev til et samarbejde i landsbyen, og det spredte sig til de nærliggende landsbyer, hvor de rejste hen og fortalte om deres erfaringer, og kaldte det for The Galloping Horse gennem dalen. I kasteløse område i Delhi blev der også skabt en udvikling, hvor blandt andet det lykkedes at få skabt bedre undervisning til børnene, og i det fattige var der mange, der drak på de små barer, men det betød, at der ikke var penge nok til maden. Nu blev der skabt en indstilling, at man skulle lukke barerne og bruge pengene til børnene og familierne. Og der kom en ny udvikling i hele det store område i Delhi. I Assam havde lederen af Meghalaya, Stanley Nicholsroy, startet en konference i Delhi med regeringen om at få selvstyre. På det tidspunkt skulle Rajmohan Gandhi og hans venner til en konference i Kuh, så jeg blev bedt om at passe centret i Delhi. Og her kom Nicholsroy med sine venner og så MHA-filmen. En aften kom han meget sent hjem og vækkede mig og sagde, det er faldet sammen. Ministeren vil ikke støtte os, og nu rejser vi hjem, og så bliver der voldelig opstand. Men jeg fik jo en vision i Panskani, hvad skal jeg gøre? Og jeg tænkte, fortæl ham om, hvad der skete under besættelsen i Danmark. Hvordan situationer kunne løses, selvom de så håbløse ud. Og jeg fortalte ham om oberstløjtnant H.A.V. Hansen, som jeg havde lært at kende, og som havde gjort et stort arbejde i Danmark under besættelsen for at skabe samarbejde mellem modstridende grupper. Officererne var blevet i fangelejre, men han var i reserven og var ikke blevet interneret. Så han lyttede til den stille stemme, som han kaldte. Man vender øret op og hører, hvad overkommandoen siger. Han fik tanken, gå til tyskerne og blive interneret, så du kan forhandle med generalen. Og det gjorde han. De modtog ham forbavset, men sendte ham til en fangelejr i Hillerød. Men generalen var i en fangelejr i Helsingør. Hvad gør man så, sagde H.A.V. Hansen. Jeg bøjede knæene og sagde til overkommandoen, jeg har gjort, hvad jeg kan, nu må I gøre resten. Den næste dag blev han flyttet til Helsingør. Han fik sin forhandling med general Götz, som var chef for hæren, havde været chef for hæren, og de blev enige om, at der måtte knyttes kontakt med politikere og modstandsbevægelsens ledere og officererne. Nogle dage senere fik officererne lov til at forlade fangelejrene. Og H.A.V. Hansen knyttede så kontakten med de politiske ledere og modstandsbevægelsens ledere, og det endte med en aftale om, at modstandsbevægelsen skulle ledes af general Götz.
Det nævnes også i flere af beretningerne fra besættelsen, at det var gennem H.A.V. Hansen som kontaktmand, at dette samarbejde blev skabt. Så var vi stille sammen, Nichols Røg og jeg. Og han sagde, jeg må holde fast ved visionen, jeg ved ikke hvad, men jeg vil holde fast ved den. Samme aften skulle de rejse hjem, og så ringede han fra lufthavnen og sagde, flyet er aflyst, sæt filmen fra Afrika om forsoning på, og så kommer jeg med delegationen. Og det gjorde han. Det var en film, hvor Muriel Schmidt spiller en modstandsleder. Da filmen var færdig, så vi os omkring, og den vanskeligste af delegationen sagde, at det var en forfærdelig film. Tak skæbne, tænkte jeg, det var ikke så godt. Så sagde han, jeg er jo kristen, og jeg hader den indiske minister. Hvad skal jeg gøre? Og så fik han tanken, du må bede ham om tilgivelse for dit had, ikke for din politik. Den vil jeg fortsætte, men uden had. Og det gjorde han. Og det gjorde et sådan indtryk på ministeren, at han genoptog forhandlingerne, og det endte med, at der blev lavet en aftale om selvstyre og oprettelse af en stat, Meghalaya. Nichols Høj var blevet så interesseret i det, han havde hørt om Danmark, så da han var blevet ministerpræsident for Meghalaya, skrev han til os i Danmark og sagde, kan I hjælpe mig at komme til Danmark og studere landbrug og skovbrug? En af mine venner, en industrimand, Alfred Nielsen, kendte udviklingsministeren, den gamle Helve Petersen, og vi fik aftale med ham. Da han hørte om det, sagde han, det må Danmark støtte. Vi vil indbyde ham til at studere landbrug og skovbrug i Danmark, men også i Norge vil vi hjælpe, for de har bedre erfaringer. Så fortalte vi, at der netop skulle være en konference for Initiative of Change i Jylland, i Silkeborg. Så sagde han, jamen så sender vi ham også dertil. Og Nichols Røg var der og fik en bred kontakt og kunne fortælle hele sin historie til de nordiske deltagere. Cirka hvilket år er det, Nichols Røg kommer? 72. Ja. Nichols Røg fik god støtte fra Danmark og Norge. Rasmus Gandhi kom selv på et besøg i Danmark til en nordisk konference i samme tidsrum. Den blev afholdt i Domus Technica over for Folketinget. Her blev historien fra Meghalaya også fortalt, og Rajmohan Gandhi sluttede mødet med at sige, at vi ønsker alle udvikling, men så må vi plante de moralske rødder, som udviklingen vokser frem fra.